Så tilbage, så jeg havde ham en ny let's play, og jeg har let efter Ender Dragon, men jeg kan ikke finde ham. Det er det, jeg ikke forstår. Jeg kan ikke finde Ender Dragon. Han er simpelthen ikke. Og det er et på en server i, by the way. Ja. Jeg er på noget for syg, mand. Og jeg har spillet herinde lidt. Men ikke så lang tid. Og IP-beskrivelsen. Jeg får bare en masse XP. Han er der. Hallo. Kom her. Jeg slås. Kom nu. Sig mig, er du ikke en mand? Nej, han er en endermand. Nej, siden du hedder en endermand, hvorfor er du så ikke en mand? Stop nu med det der mand. Stop nu med det der pige-shit. Ej, fuck. Nej. Ja, du døde nu. Højo. What? Så kom her. Nej. En tøsdreng. Der. Just. Enderpøls. Jo. Enderpøl med. Enderpøl med. Jamen, det er de 2 sekunder. Kom der. Fuck! Jeg glemmer altid at tale. Der. Jeg skal få lov at have noget mad. Jeg skal også dreje home. Jeg har intet med. Jeg har intet med at spise en kartoffelbræt. Æble. Jeg har sgu da en masse bøffer. Sådan der. Lad os lige få bygget det her. Ja, som I kan se, så var til om han lidt mennesker. Jeg har vist ikke noget cobblestone. Jo, jeg skulle da have været mig heroppe der. Okay. Jeg troede lige. Hvis det tager lov to på for noget. Sådan der. Jeg tror, jeg fælder nogle af træerne i nærheden af området. Så gør vi det sådan der. Super breaker. Ej, jeg nåede det ikke. Ja, som vi se, så super breaker det gør at få fældet træet helt. Jeg kan så ikke bruge det igen. Der er fint grønne her. Det kan vi så godt udforske, nu når vi er her. Og skal vi ikke se noget, skal vi ikke se noget. Det tror jeg faktisk godt, det kan, hvis det ikke skal være. Hvad har jeg ellers at sige? Jeg lægger snart en facecam video, hvor jeg et setup video på en måde. Hallo! Hallo, Grimko. No arrow. Hov, skal vi så prøve lige at gå warp grinder. Jeg ser, der kan måske hjælpe nu. Kom så, kom så, kom så. Spawn, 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 spawn. Nej, de spawner ikke. Jeg skal også dreje home. Måske lige første episode, der kan det godt være lidt kedeligt, fordi jeg bare går rundt og kigger lidt. Ej, jeg lægger ikke IP-beskrivelse endnu. Vi skal lige lave den færdig og sådan noget. Wow. Spawn. Ja. Nope. Warp lobby. Jeg kan virkelig godt komme til lobbyen, hvor jeg kan vise lobbyen. Problemet er, hvis jeg kommer til spawn. Oh fuck. Så gør jeg det virkelig godt vide, hvorfor portalen ikke virker, for så kan jeg gå ind i portalen og så ind til lobbyen.
Så. Og det er så. Og serveren, og det her det er Warp Shop, Warp PP, Wilderness, Jail. Jeg har ikke været i PP. Det er kun admins. Okay, hvad er det her regler? Ikke spørg om admin mod. Jeg kan ikke huske, hvad det står for. OS, mod OS, ja. Ikke PP, GM1 i PP. Ikke PP med GM1 i PP. Ingen hack i PP uden for PP. Jeg kan sgu da ikke komme i PP her. Nej. Det skal der lave Warp Shop der, men owneren og CB. Ja. Og så går vi lige home igen. Og som vi kan se, så skal det her blive vores hus. Det er bare sådan en lille kistrum, jeg lavede. Ret godt design, der lavede mig. Der har faktisk også lavet en kofarm her. Den tog der. Den er så bare taget fra. For jeg skal lave huset her. Hvad har jeg egentlig lavet lige nu? Vi kunne jo udforske lidt. Okay, lave nogle torches. Okay, hvad er det her? Vi har masser af kul. Sådan der. Så har vi rimelig mange fakler. Jeg vil tage det med til turen, sådan der. Så går vi videre. Der er en grotte her. Der er faktisk kul her. Superbreaker. So nice, so nice. Så videre. Fakkel. Ja. Ikke jeg skal bruge det til noget, men okay. Jeg laver en Iron Golem til næste episode, så jeg ikke skal se mig stort. Eller nej, en Iron Golem farm, så jeg ikke skal se mig stå og samle ressourcer og sådan noget til det. Det kan jeg egentlig også gøre inden, men det gør jeg ikke. Jeg tror, det tager for lang tid af videoen. Jeg glemmer sit fakler. Specielt lidt mad. Er der noget herinde? Nej, det er der ikke. Der er faktisk en der. Nu! Det er den der klambok. Ah! LOL! Bugt. Det er en nice bug, men no, det er en mærkelig bug. Oh, fuck da. Torches. Og jeg spiller om 60 pack, en love pack. Jeg læser ikke væk til det her kul her. Og en link. Og jeg får grund til at jeg er så højt mining, så får jeg nogle gange dobbelt så meget kul. Altså 2 stykker kul for eksempel. Jeg er 100, hvad det var i 112. Er det ikke 100? Jo. Mining skal 112. Min pickaxe den er ved at løbe brandlagt ud. Og roligt, turen er ikke slut. Der er også en der. Og så bliver net. Okay. Nu er det mere. Nej, det kan godt være. Så går vi da bare videre. Og bare sådan godt der. Den kan ikke gøre det med til at samle. Jeg tager kullet med. Jeg ikke få. Nå, min har jeg lever så hårdt, så jeg ikke godt tage det. Hvad er det for i 4? Men jeg ved ikke, hvorfor jeg tager det egentlig. Det er bare til, hvis der kommer ind, og vi ikke har nok diamonds, som vi så har. Så ja, vi har rigtig mange diamonds. Og hvis der kommer ret mange ind, så de spiller jo gerne til dem alle sammen der. Ikke være der. Ups. Haha. Mærkeligt. Hej. Der er en grotte deroppe. Sæt nogle kvakler. Det skal nok ikke så godt, faktisk. Fordi når folk kommer ind og spiller faction, kan det være, at de finder vores hus, og det er jo meningen, de ikke skal det. Jeg ved ikke, at jeg grave, så jeg lige skal bare hoppe.
Jeg skal komme ned herfra. Det ser faktisk spændende ud, det der. Au. Det er faktisk noget kul der, men jeg tror ikke, vi har brug for så meget kul. Jeg skal godt tage det alligevel. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg spiller ikke med Optifine lige nu. Det glemte jeg faktisk at tage den. Fordi jeg spiller et game med mine venner, hvor vi ikke må bruge Optifine. Så derfor så spiller jeg uden Optifine lige nu. Men det gør jeg til næste episode, spiller jeg med Optifine i hvert fald. Vi går fra 12 kullet. Skal ikke bruge det til skid. Det kan jeg selvfølgelig senere hente og sådan noget, ikke? Det var sgu dejligt med lidt sandstone. Det kan jeg godt bruge. Eller jeg kunne også bare hugge noget sand. Skal jeg ikke bare hugge noget sand? Fordi vi har ikke så meget sand. Og vi mangler 44 sekunder. Superbreaker. Nej, det ikke hører. Håber vi kan også lige gå over til det her, der er her. Løg gris. Så bygger vi lige lidt her. Sådan der. Så kan vi komme over hurtigere. Hugger vi. Det er godt her. På grund af min pickaxe. Nå, lad os komme op og få taget det der sand. Så har vi også lidt sand til rejsen. Eller, så jeg kommer hjem. Og jeg får glowstone. Det er fucking nice. Og det er ikke derfor, vi har så meget på en måde, og på en måde ikke. Fordi vi har været netter og fordi jeg får det her glowstone her. Og sådan har jeg nu. Okay, jeg har 33, 34, 35. Sådan der. Det er faktisk spændende noget, det her. Jeg er faktisk nemlig glad med det. Lige nu, vi har jo et hus. Jeg skal bare lave et hemmeligt hus, så skal jeg ikke. Chok, så får jeg en besked. Vi skal lave en trap chest, jeg kan bare ikke huske, hvordan man laver en. Fuck. En lille X-bike der. Der er ikke rigtig, jeg bruger en enderpøl derovre. Der. Så jeg ikke skal til at svømme. Det synes jeg er så meget enderpøl, at man kan lave det der. Når man lige så vil jeg også se, og når jeg er tilbage lige om lidt, så går jeg home. Og så tror jeg stopper efter den her grøn, der er herovre. Mindre den er mega lille. Jeg gider ikke sådan en lille fesen grønne, og så stopper jeg. Sådan der. Okay, den er fesen. Jeg går bare op. Går det sådan der. Det mangler. Men jeg tror også, det betyder stop nu YouTube. Så går lige herud, og så har vi screenshotet der. Vi ses YouTube. Håber I nød videoen. Husk at like, subscribe og comment. Screenshot. Og